Hej. I dag kaster vi os over en af vores fælles yndlingsspiser, nemlig pizzaen. Og jeg tror, alle har haft en berøring med det, og alle har prøvet at lave pizza. Men i dag der gør vi det altså knivskarpt, så vi rigtig kan imponere familie og venner. Så i dag der vil jeg vise jer, hvordan vi ligesom får skabt en autentisk italiano, vera italiano stemning herhjemme. Og, men på en måde, hvor vi alle sammen skal kunne være med, fordi pizza det er altså ikke rocket science. Det er bare kærlighed. Så nu skal vi i gang, og der er, når jeg laver pizza, så er der altså tre grundelementer, tre grundregler, jeg går efter. Den ene er, at vi skal lave noget god dej, noget godt brød, som er dejligt smidigt. Så skal vi have noget tomatsovs, som rent faktisk smager tomat, og så smider vi altså strimmelosten ud til fordel for noget frisk mozzarella, så kan det ikke gå galt. Vi starter med dejen, og jeg har noget koldhævet brød her, der har ligget over nat. Det behøver man altså ikke. Man kan sagtens nå det her, når man kommer hjem fra arbejde. Det er bare lidt vand, salt, sukker, gær og så 00-mel, som er den her italienske pizza-pastamel. Så ruller jeg ud på lidt semola, den her gule mel her, grovvalset durum, som gør pizzaen ekstra sprød, og det er altså en af trækkene. Så er bunden rullet fint tyndt ud, skal vi i gang med ingredienserne. Og her handler det altså ikke om at overdænge tingene, det skal være minimalistisk. Det er generelt den italienske stil. Så ikke noget med at pøse på og sharpe det hele til, det skal være sprødt, enkelt og delikat. Vi laver pizza margherita, som er den helt oprindelige pizzaernes moder. Og har du styr på den, så har du altså styr på pizza. Så først og fremmest vores tomatsovs, som rent faktisk smager tomat. Og så bare godt med frisk mozzarella. Og så pynter vi af med lidt basilikumsblade. That's it. Jeg har sørget for, at der er godt gang i ovnen. Og har skrabet gløderne lidt ind bagved. Faktisk lige til omkring rundingen på stenen herinde. Så er vi klar til at få vores pizza ind her. Godt tæt på gløderne. Vi skal have vendt den alligevel under processen. Og lægge mærke til, hvor flammerne de, kravler hen over loftet på ovnen. Og dermed giver pizzaen overvarme. Det er helt fantastisk. Godt, så er vi lige ved at være der. Man kan faktisk se, når pizzaen er færdig, så løfter den sig lige fra bunden af ovnen her. Og siger nærmest, den kommer til mig. Så man lige kan komme ind under den her. Bum. Fantastisk. Og så hvis man lægger mærke til det her, det skal man kun gøre, når man har sådan dumme kokkefingre som mig. Hvor fint og sprød. Og fantastisk bunden er blevet. Så skal vi bare lige have fat i de her tre gange basilikumsplader. Så vil I få tro, håb og kærlighed her. Og en lille smule salt. Rigtig god fornøjelse.